Her video. Her vil jeg lige kort introducere dig for selve programmet Cura, som det er det, vi bruger til at lave vores filer om til noget, at vores printer kan læse. Det er et gratis program, og du kan finde det på Google ved at bare skrive Cura. Så du går bare ind på deres hjemmeside, og så downloader du den for free. Jeg har allerede downloadet, men det første du vil blive mødt af, det er, at du skal simpelthen installere din printer inde på programmet. Det er egentlig rimelig simpelt. Du vil blive mødt af den her side her, og så trykker du på Ultimaker Printer, Add Local Printer, og så derefter Add Non-Network Printer, og så skal du add begge printer, at vi har hernede i Makerspace. Vi har den, der hedder Ultimaker 2 Plus og Ultimaker 2 Plus Connect. Der er ikke en stor forskel på de to printer. En af de store forskelle, der egentlig er, det er den ene Ultimaker 2 Plus, den bruger et SD-kort, hvor den, der hedder Connect, den bruger et USB-stik til at få printet ind i printeren. Og så siger du bare add. Yes. Så kan vi så trække vores print ind, vores STL-fil, som vi enten har lavet i Tinkercad eller Fusion. Og så kan vi så se her, der har vi nogle indstillinger. Normalt så står den nok på fine. Jeg vil råde jer til at sætte den til normal. Til de fleste print, som I laver, så tager den nemlig ikke så lang tid. Så har vi infill. Hvis vi bare lige går lidt igennem nogle af dem. Infill, det er hvor meget materiale der er indvendigt, hvor massiv den er. Jo større infill der er, jo mere, altså jo længere tid tager de print også. Yes. Og så når du så er klar og bare har de normale indstillinger på, så siger du egentlig bare slice. Så slicer den der. Vi kan se, at den tager 3 timer og 7 minutter.